sammen, og velkommen til den her vlog. Jeg føler, det er evigheder siden. Sidst jeg vloggede til YouTube, var da jeg var ude at rejse. Lad os lige sætte os ned og få en ordentlig snak. Jeg skal på Av Min Guldtand, sådan en lille hyggefestival. Og det skal jeg med Matti. Jeg tænkte derfor bare, at det kunne være røv sjovt at filme den her dag. Og jeg tror sgu ikke, jeg filmer i morgen. Jeg filmer i hvert fald i dag. Det bliver bare røvgriner. Mig og Matti, vi har lejet et Airbnb deroppe. Så har vi købt en billet, og så skal vi se, hvad det er. Det er begge to vores første gang. Caroline Mousing skal spille. Jeg tror, det er meget lokalt, hvis jeg ved det faktisk ikke helt. Jeg kommer bare sammen med Matti. Klokken er lige nu lidt i 10. Jeg skal med toget klokken 12:25 ind til hovedbanen, og så skal mig og Matti videre. Så det er planen for i dag. Jeg lige har pakket færdigt. Jeg pakker jo i kuffert. Jeg skal jo have alt med i hele verden. Og det bliver pisse dårligt hver morgen, så jeg skal have gummirøjser med. Jeg har en kaffe, en iskaffe. Altså jeg er jo... Har jeg mere havrefælk egentlig? Men der er sgu heller ikke nok her. Den her verden, som kan lide... Ej, kunne jeg være med at snakke med hunden. Det er simpelthen lige kommet ud, at Loke har lavet en DR's dokumentarserie, at vi skal se et afsnit. Ej, okay, kunne I godt lige have sagt, at jeg havde skyer rundt om hele munden? Det var røvirriterende. Okay, fuck, hvor sejt. Seriøst. Nu er jeg kommet i toget, og det kører om 4 minutter, og så er vi på hovedbanen kl. 13:36 og skal tage toget 13:45 med Matti. Jeg er kommet på hovedbanen. Jeg ved ikke engang, om man kan høre mig. Men det er spor 9 og 10. Hej skat. Hej Mi. Til AMG. Hej. Nu kan begge to godt se det. Vi er faktisk snart på Hillerød nu. Ej, jeg føler, at jeg er så dårlig til at lave YouTube-vlogs. Ej, vi skal ligge tæt i dag, tror jeg. Nå, hvor er det en lille base? Det er et fucking lille sind. Og så hopper jeg så ind til Bente. Altså, jeg ved altså ikke, om hun er hjemme. Vi skrev en besked, så hun lige vidste, hvorfor det var, vi ville komme. Så vi skrev, hej Bente, vi er 2 gode venner. 2 gode venner, som gerne vil op og opleve Tisvilde på bedste vis. Vi tænker at opleve naturen og primært bruge dit Airbnb. Dit Airbnb til overnatning. Det er jo facts. Vi skal opleve Birkepladsen. Og vi har drukket måske 5 øl, så vi skriver det her, så vi synes, det var fucking sjovt. Og det er face framing. Hej alle sammen derude, velkommen til den. Gimbal endpoints reached. Ej, Anna, nu bliver jeg totalt stresset. Ej, vi skal så ud nu. Anna, jeg løber, vi skal ud nu. Er det her, vi skal af? Ja. Hallo. Hej, Gimbal. Ej, husk din trolley. Hvad tid går vores train? Ja, godt spørgsmål. Hvis du siger 3 minutter, så skal jeg. Jeg ser Hvad? Ej, nu bliver jeg helt vildt stresset. Der er det der tog dernede, tror jeg. Ej. Er du også lidt stresset, eller hvad? Okay, ingen grund til panik, vi når det. Det er lige her, så vi når det totalt. Hvordan vender jeg gåsen? Nu kører det, Anna. Nu kører det. Nej, nu kører det. Så er festen ankommet. Og det er dig, eller hvad? Ja, altså. Hvad sagde du? Og kunstnerne går bag os. Ja, kunstnerne går. Der er lækre dreng her. Ej. Ej, det kan godt blive rigtigt. Det kan godt blive rigtig farligt, det der. Men du sagde... Ej, Matti. Hold mig tilbage. Ej, jeg skal da i hvert fald have mine stramme bukser på i dag. Jeg ringer lige til nogen. Det er dernede. Nå, for fanden. Ej, Matti, jeg skal tisse, så ikke noget med at få mig til at grine nu. Okay. Fordi ægte, den er presset. Er du galest? Det synes jeg. Supermarked nu. Indkøbscenter. Det må være det. Feels? Tisvilde Leje nu. Her har jeg jo ikke engang været oppe at løbe et løb. Ved du godt det? Hvem? Mig. Nej, hvem spurgte? Nej, nord. Jeg føler, jeg er kommet sydpå ned i... Ja, det er sådan rigtig ferieagtigt. Man skal ind og handle. Ja, I see. Noget grov, der med dig. Så de er ikke meget gode ud? Jo, lad os have dem. Men... Ej. Ej, Matti, det dør jeg over. Nej, det er mindre til Sorry. No, du mener... Ja, okay, fair. Ellers er det bare noget. Hvad? Jo, fair. Nu er vi simpelthen... Det var meningen... Så nu har vi simpelthen taget benene på nakken, og nu skal vi gå hele vejen til Bente. Så får vi også lige de ekstra skridt, og så kan vi drikke den ekstra øl. Girl mad! Ej, Mats, hvad gør vi?
Så vi er altså kommet hjem til Bente nu. Det er sjovt. Den her seng. Det er så færdigt, hvis man er kærester, men det er bare ikke. Nej. Nej, det kan vi sgu da sagtens. Det er lidt tæt, ikke? Men altså, hey. Hvis man er fuld, lægger man ikke mærke til det. Man sover bedst på øl. Har du høreprøver med? Ja! Ej, jeg bruger min maskine, så kan man ikke høre det. Jeg synes, det er en fucking oplevelse. Ja. Ja. Nu skal jeg lige tage det ud. Okay. Så er vi ankommet. Vi opdaterer. Ej, skal du have en pause? Ja, vi skal lige tage det hele. Ej, bare ikke sådan en ægte smag, men jeg må helst ikke smage det. Ej, men det er alt meget. Ej. Fuck et barn. Lidt 10 år, by the way. Du må også klare August. Vi holder lige for mit pik. Se de der lidt fat. Ja, ja. Det lugter Bente. Ej, ikke for det. Det er ud af tisse, der. Det gjorde hvad er det, du den? Mit pik. Så de der ud i køleskabet. Skulle jeg til at sige? Ej, gode ting. Vi ville have haft det. Ej, det bliver jo så varmt, at det er What? Dufter af froser. Jeg vil lige lave et handlevogn. Jeg har købt nogle rugbrødsboller. Vi kan få en lille ost på, og noget smør har vi også købt. Jeg har købt nogle chips. Og så er det snart. Ej. Så. Ellers må vi jo løbe. Det er jo det. Nu er vi altså på vej. Det er så spændende. Jeg er faktisk lidt spændt. Det er vores AMG-møde, der bliver taget. Det er mig, der har billetterne, ikke? Nej, det er sgu mig. Det er mig. Nej, det er dig. Godt, fuck, det er jeg glad for. Fordi jeg vidste ikke, hvor jeg skulle finde dem. For appetit ude, spis hjemme. For appetit ude. Spise hjemme. Ja. Det er vores motto for i aften. Low key. Skal vi rigtig spise hinanden, når vi går? Ej, jeg skal spise Bente, jeg ved ikke mere. Ej, jeg skal bare spise en fucking pose chips. Nå. Det kan jeg fortælle dig. Vi skal se vores pigedag, a.k.a. Caroline Mosing. Må man se trøjen? Skæt. Ej, jeg glæder mig så fucking meget. Det kommer til at være så smuk, fin og dejlig. Det bliver så godt. Og hun har en gæstespiller med. Nu er vi kommet til Tisvilde Station. Vi er faktisk endelig kommet frem, kan man sige. Endelig. Og når jeg, altså virkelig hyggeligt hos Hvad er det? Var han lækker? Okay, jeg har lige et spørgsmål, ikke også? Hvordan gør man, når man kommer ind? Hilser man, krammer? Ej, der er faktisk jeg tror, jeg får krammer med alle, faktisk. Hej, Anna. Men der er også nogen, der går den der vej. Jeg tror, de fleste skal vi lige øve? Hey, godt at se dig. Anna. Hej, Mathias. Hyggeligt. Du er på kendt. Og så står man lige her uden navnet. Ja, lækker. Matti så. Ja, okay. Ej, du er smuk. Har du sat, så du kan få lidt wavy her i... Nej, det bliver faktisk rigtig grimt, at jeg har flætning, men jeg følte, det var sådan lidt, hey, jeg er på tur. Okay. Hey. Vi er kommet på pladsen, og vi har mødt Kav. Hvad viser du? Det er ikke, der laver mad. Vent til det går op for hende nu. Hej, Sue! Hej! Er det Lagan? Altså, vlogger du det hele? Jeg er så bleg på det her kamera, det er sindssygt. Nej, jeg color corrector det. Color grader. Vi må af min guldtand. Ja, og Det har du sikkert sagt 10 gange allerede. det ved jeg faktisk ikke, kan ikke helt huske. Men jeg troede faktisk, det var lidt større, hvis jeg skal være helt ærlig. Ja, men det er bare sådan noget 500 kvadratmeter. Meget. Jeg kom ind, og så var jeg sådan her fra den ene ende til den anden. Og jeg har faktisk snakket ret meget om din dokumentar. I den her vlog? Ja. I kan gå ind og se Lukas dokumentar. Det gav I på DR. Og den er så god. Og jeg har sagt det 10 gange, og jeg er stadig ikke nervøs, hver gang du siger det. Kav, skal vi spille lige om lidt? This next song, Det har jeg fået at vide med stemmecoach. Prøv at gøre det og se, hvor rart du har det. Nej, det ved jeg ikke, men finder fundet i hovedet. Det er mega fedt her i Tisvilde. Altså, vi er jo i gang med at undersøge, er det mere worth it at være på mindre festivaler, end det er at være på store festivaler? Og hvad siger detektiven indtil videre? Vi ved det ikke.
Jeg synes, det er temmelig hyggeligt. Vi laver stopdans, fordi vi er så gamle. Hvad? Det er dejligt, dejligt. Hej, bedste veninde Signe. Skal vi lige kysse? Ej, skal vi? Hej, Kalle. Ja. Dejligt. Og han er pisselækker. Hvis I var i tvivl om, hvem der skal spille, så se her. Vi er nået til en meget særlig sang. Ja, Max i hvert fald. Spiller Wiki, og det er vi fucking excited over. Vi går ned ad en meget uhyggelig Vi går ned ad en meget uhyggelig vej, fordi at... Vi gør det her nu, det mener jeg. Det er pisse. Nej, hvis Bente kunne gå til møde, jeg vil... Nu kæft med hende. Ej. Dag 2 på middel, skulle jeg sige. Dag 2 på Augen Guldtag. Vi vågnede klokken 5:15. 05:45. Hvor jeg så et tis på et tidspunkt, der vågner jeg. Der var klokken sådan noget. 3:15. Var den? 02:45? Ej skat, det var den ikke. Jo. Nej, den var ikke. Hvad rater du i går? Hvorfor var det, du sagde? 7 ud af 10, fordi burgeren. Du gjorde det sidste for mig. Altså, jeg kan ikke helt lige finde ud af det her kamera. Ej. Hej. Godmorgen, min fyr. Ikke ham, der siger godmorgen nu. Det er jo rigtig klar, for du håber på mig. Du håber det værste for mig, det mener jeg. Skal du lige have hjælp? Den lige åbne den her, og det er ikke godt, fordi den får mig til at slå. Du kan ikke tage den spidse den inde. Ja. Man må godt, når man tømmer med. Ude? Skulle jeg tage servietter, eller hvad? Ja, det er Morgen op på sengen. Du dufter røv. Svig. Ej, det her er dit jeg. Se, hvorfor filmer du den vej ind i væggen nu? Det tager... Vil du godt tage den der kop? Jeg pisser dig i munden, Føds. Det var no. Hej derude. Bold med ost nu og bimon nu. Se, af skræk. Nu smager jeg lige på hans af Du skal fucking gå hjem, Søg. Ej, jeg kan ikke lide den her vlog. Fordi jeg griner halvdelen af den. Den smager af Udderslev mose. Udder. Den der. Jeg var en klapper. Giv den til far. Det er faktisk Giv den nu til ulovligt, Henrik. at der er så meget forskel på os to. Nu hvor du ikke ligger an på mig. Det gør jeg ikke. Okay, det. Ej, jeg har fået bedre boller med ost, ikke? Men hey, altså, hvorfor skulle jeg ikke? Nej. Ej, nu bliver bare skævet. Nej, det er dig, der har lavet stå. Hvad Bente ikke ved oven i gået dag. Det har du så. Fucking Du har to. Nej, vent, se. Nej, det skal jeg se igen. Jeg skal se det igen, skide guitar. Du synes bare, jeg skruer den så godt. Nu er vi stået op ordentligt. Vi kommer ikke til at sove mere nu. Klokken er 14:30, og vi har sovet i 2,5 timer, fordi vi vågnede som sagt 05:45. Hej, klamkist. Ej, min Så tager vi hjem. Vi gider ikke være med. kunne jeg sige noget til det her kamera, i stedet for bare stå og spille smart? Ej, ikke det. Vil du ikke det? Eller hvad? Hvad kan du om det? Det kan man da godt, kan man ikke? Jo. Ej, det er godt, du lige får noget med, fordi du har været pisse. Ja, og jeg er faktisk ret ked af det over det, men sådan bliver jeg, altså det er det, jeg tager. Det er helt okay. Nu retter lige katten. Nu er vi altså på vej. Mange klør ikke hen. Au. Vi er på vej ind på pladsen, og vi skal høre Bette
Jeg kommer over til at filme mere, men så Matti bliver nødt til at huske på det. Ja, jeg kan også tage lidt over. Lave en Matti takeover i dag. Nå, jeg kommer nok til at filme på min telefon resten af dagen, fordi at jeg har en taske med, hvor jeg ikke kan have mit kamera i. Det bliver sgu på telefonen resten af aftenen, og hvis I ikke vil se det, så må I gå ud. Hvis I vil se det, må I blive ved, og så må I skrive lavkage. Ej, nå. Det er også en gang i min vlog, så det er der skrive lavkage. Sagde du det? Ja. Det er nok det, jeg har det fra, faktisk. Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi smage af min guldtands bedste burger. Den er virkelig så god, at det halve faktisk kunne være enough. Vi kommer tilbage til Kildegården, Tofte Pension. Tofte. Og det er simpelthen fordi, at Anna hun har ikke taget nok tøj på. Nej. Så man vidste, den ske. Ja. Så er det lidt ud, så man kan se os. Og nu skal vi lige ind på pigernes værelse, hvor vi skal se vores ting, fordi vi skal hjem i aften. Først skulle vi rigtig hjem i morgen, men